Hej så, og god søndag. Jeg er stadigvæk på Ærø. Jeg er på vej ud på Erikshal. Det er et sted, jeg ikke har fisket særlig meget, men det er jo blevet koldere, og der er sket et andet på kysten. Så som I kan se, alle de fine huse på Erikshal, der er jeg simpelthen på vej ud. Og jeg vil lige tage et spot på indersiden, og så vil jeg ellers tage ydersiden hjem. W10, pink. Lad os se, om det bliver en tid til pink, eller det er for tidligt endnu. Det var fedt. Så, der er gang i det. Ja! Så for satan et svin! Jeg skal da lige have en målsfisk i dag. Det vil da simpelthen være så dejligt. Det kan simpelthen ikke passe, at der er slet ingen målsfisk af her. Nå. To i hånden. Det kan simpelthen ikke gøres bedre. Hvis jeg har talt rigtigt, så er det nummer 98. Så kunne man være mega heldig at få to mere i dag. Så runder vi de 100. Nu begynder jeg at tro på det. Så fik vi en mere. Den var lige hen og advarer mig to gange. Den var lige hen og advarer mig to gange. Vi går lige ud i vandet her til den. Så vi gør den i nettet afkrogen. Sådan der. Jamen, lad os da få lagt sat ham her ud igen. Prøv at se en fin blank igen. De er så bare lækre, men de er for små. Ude med dig. Kan du gro, der er store til næste år. Det er da utroligt, alle de små fisk, jeg kan få til at smelte på i dag. Det var nummer 99. Lad os da se, om vi får nummer 100, eller det bare skal være en rigtig, rigtig svær fisk. Så fik vi en fisk mere. Er det den ene til bedre, den her, eller? Nej, jo. Nu kom. Du får lige lidt mere line at gå på. Lad os se en gang, om vi kan få den nettet her. Åh, den er finere. Det er en anden fisk, det her. Ja. Lad os lige se en gang. Prøv at se. Det er jo en helt anden størrelse fisk. Dejlig, dejlig, dejlig. Hvorfor skulle fisk nummer 100 ikke også være en anden størrelse fisk? Prøv lige at se. Det her, det er en målsfisk. Den bliver vi lige til at måle. Så ser vi lige med igen. Jamen, fisk nummer 100. 42,5. Det er jo ikke noget at prale af. Men løse skæl, som I kan se på handsken. Det er simpelthen fineste blanke fisk. Og det er ikke en stor fisk. Men der er lige mad til tre, og vi er tre hjemme i huset. Og fisk nummer 100, den må jeg altså godt spise. Så den ryger galgen, og så fisker jeg videre. Yes, fisk nummer 100. Sådan. Det er mit mål for i år, og det er nået. Det er så fedt. Og igen, fire tiger. Jamen for fanden da.